Oliver, kan du ikke flytte din mic fra? Mads, jeg sagde ikke. Okay, men Oliver og Mads, han gider ikke Skype. Åbenbart. Oliver? Når du er færdig, så kommer du bare ind på Minecraft, ikke? Ja, okay. Ja, jeg ser, kan selv om jeg kører dig. Ja. Så er jeg tilbage, og Mads han kommer også ind. Ja. Mads kommer der over i spawn, lige der hvor man, når man går ind i den selv spawn noget. Nå, skal vi spille på Minecraft? Ja. Minecraft. Er du inde? Ja. Så kommer du over og står siden af mig, så. Hvor er du? Jeg står her. Er du i spawn? Ja. Jeg skal lige købe noget mad for. Nå, jeg troede, du var sådan i spawn. Nå, nej, jeg står i C-hotellet. Ja. Jeg skal lige købe noget. Sådan der. Men står du siden af mig og kigger den vej, jeg gør? Nu? Hej så alle sammen. I dag der spiller vi inde på Minecraft. Ja. Yes. Ja. Sådan der. Okay, Mads, jeg skal bare lige teste, om det virkede. Eller nej, jeg mente OBS Studio. Hallo? Jeg kommer over til cellerne. Optager du lige nu? Nej. Skal du bare se, om det dur? Ja, men Oliver, vi skal lige snakke med dig, Oliver. Når du er færdig. Du snart lave en. Ja, rolig.
Jeg går lige ind og høster hos Stella. Der er sådan, så har jeg lige det der venner siden af den. Ja. Jeg håber, det er vigtigt derude. Ja. Der er optagelse. Ikke starte endnu. Nej. Ja, vi skal lige få høst hos Stella. Er det ikke smart, at jeg har bare lavet min selv kun til read? Jo. Skal lidt for penge. Vi skal bruge lidt for penge. Lidt flere penge. Flere penge. Vi skal bruge lidt flere penge. Vi skal bruge lidt flere penge. Skal vi lave en Pixelmon-video, Bert? Ja. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke lige gider at optage. Om nu, eller den gider godt optage. Jeg skal bare lige prøve det her. Jeg er også nødt til at dele skærm på Skype, vist. Okay. Jo, det er jeg. Jeg er nødt til at dele skærm på Skype. Det er den eneste måde, vi kan det, så... Ellers gider den ikke at optage det, tror jeg. Jo, what the fuck. Og please hjælp os, når du er færdig. Please. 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 Nice. Pizza. Nu er TDC Privat og Lucien blevet samlet til et stærkt museum. Nogle gange så kan jeg ikke engang lukke min dør. Hvad? Nogle gange så kan jeg ikke lukke min dør. Wow. Og lige når jeg lukker den, så er den åben igen. Prøv har jeg. Tukke, Hvad? vi begge to skal have 9 stæks brød. Eller, hvis vi får 16 stæk brød, så er vi oppe i B. Ja. Hvordan så er det 8 til at svære? Man skal bruge 10. Oh. Ja, men jeg har jo 10.000. 12.000. 10 stacks for at få 50.000. Jamen, jeg har jo rød. Ja. Jeg har